Det er der ikke noget tid. Nu er det så lærerkøjt, tak. Den vej ned i den anden ende og til venstre, og så er det store jubilæumslokale, galamiddagen, det er så lidt ned ad gangen på højre side. Men I skal ikke sætte jer, når I kommer ind i lokalet. Sværtimod, så skal I gå ud på terrassen, alle sammen, og lige samles der et kort øjeblik. Fordi så saluterer vi med vores kanon. Vi har jo fået en salutkanon, og vi affyrer 3 skud. Men hvis I begynder lige så stille og træk derned af. Ja, det ser godt ud. Lige så fedt det hele øjne. Ja, så lige have det, mens det ser godt ud, jo. Og første skud, det er for fædrelandet. Andet skud er for dronningen. Og tredje skud er for selskabet. Næste melder klar. Skud kommer. Fyr! Næste melder klar. Skud kommer. Fyr! Melder klar. Skud kommer. Fyr. Tak skal I have. Så må I tage plads. Roskilde Omegns Fugleskytterselskabs 225 års jubilæum. Og en særlig velkomst til Joy Mogensen og Thijs Klapsten til Lotte Frank og til vores fuglekonge her, Erik Andersen. Til vores æresmedlem, hr. Holger Olsen. Jeg glæder mig
til denne dag. Og jeg håber, at vi alle sammen får en rigtig fornøjelig aften. Skal vi skåle for os, de lammerens fugleskyldningsselskab? Et par enkelte praktiske bemærkninger, eller tre. Der vil være to talere, og der vil ikke være flere. Så hvis I har siddet og øvet jer på et eller andet, som kunne tage en halv times tid, så er der altså ikke plads i programmet. Der er to talere. Og den ved jeg, hvem er. Der er også to sange, og der er ikke flere. Og den ved jeg også, hvad det er for nogen. Den sidste praktiske bemærkning, det er, at vi har jo fået en meget, meget fin gæstebog. Og den vil jeg naturligvis, til dem, der ikke har skrevet i den til receptionen forleden dag, bede om, at de lige skriver i den. Den står her ude på den anden side af døren, på sådan en læseput. Så når I sådan ligesom synes, at der er lejlighed til det, så vil vi blive meget glade for, hvis I skriver et ord i den. Tak for det. Og så kan vi gå over til at spise. Gudbrødre, kære gæster, jeg har sendt på selskabets vegne en hilsen til Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden. Den lyder sådan. Til dronningen, Roskilde Omegns Fugleskydningsselskab af 28. august 1787 markerer sit 225 års jubilæum ved afholdelse af en festmiddag lørdag den 1. september 2012 med deltagelse af skydebrødrene og deres damer samt indbudte gæster. I den anledning sender alle skydebrødrene og øvrige deltagere i festmiddagen de hjerteligste hilsner og bedste ønsker til deres majestæt og hele det kongelige hus. Der bydes Roskilde Omegns Fugleskydningsselskab, Jørgen Lykkelands formand. Jeg har fået svar tilbage. Hvor der står, og det er... Ja, det er godt. Det var kabinet, sikkert sig en sagtens være Kold Høge, det er, hva'? Det var kabinet, sikkert sig en det, der skriver. Roskilde Omegns Fugleskydningsselskab 28. august 1787, Amalienborg den 31. august 2012. Hendes Majestæt Dronningen har bedt mig sende en hjertelig tak for den venlige hilsen for Roskilde Omegns Fugleskydningsselskab af 28. august 1787, forsamlet til 225 års jubilæet den 1. september 2012. Og det er underskrevet af kontorchef Bjarne Erbo Grønfeldt. Jeg vil bede selskabet udbringe en skål for Majestæt. Dronningen, skål! Tak. Nu kommer den ene tale. Drejer og senere kongelig privilegeret herberger Peter Brønnicke, eller Peter Brønnicke. Der er lidt diskussion om, hvad han egentlig hed. Og dem, der ved bedre, vil jeg bede om at
Lad være med at afbryde mig. Fordi der er nogen til stede her, som garanteret ved mere om alt det der, end jeg gør. Vi kan gå i en rum. Men Peter Brønnæk, han er jo indirekte årsagen til, at vi er forsamlet her i dag. I det, han blev fuglekonge den 28. august 1787. Og hans skive, som han gav til selskabet, den kan beses på Roskilde Museum, og den er nyrestaureret sammen med alle de øvrige skiver, der hænger dernede. Der er en formodning for, at selskabet er ældre end 1787. Men det er i hvert fald vores faste holdepunkt. Den stiftende generalforsamling, det var først i 1790, hvor man sådan fik det mere formelle på plads. Og siden så er det jo så gået slag i slag. Fugleskydningen er helt afgjort vores største begivenhed i løbet af året, hvor vi plejer at være omkring 110-15 skydebrødre. Og det betyder jo så, at de skal også forære selskabet en malet skive. Det er en forpligtelse, som står i noget, der hedder vejledning for fuglekongerne af Erik Andersen. Ja. Men det er jo nogle klenodier, og det er meget stor kulturhistorisk og lokalhistorisk værdi, at vi har de skiver. Vi sætter stor pris på det, og bestyrelsen føler også et ansvar for det, og jeg har sagt det ved flere lejligheder. Vi er nu i gang med en større renovering, og har fået renoveret de første 16. Det vil nok tage en 5-10 år, inden vi er igennem, både på grund af den tid, det tager, og på grund af økonomien. Men vi klemmer på. Som Holger plejer at sige, det er ikke sådan bare lige. Er det ikke rigtigt, Holger? Ja. Fugleskydningerne har været afholdt forskellige steder gennem de godt 200 år. Startet på Børsen og rykket til Boserup Skov, pavillonen ude i Boserup, som ikke eksisterer mere. Der måtte man så ikke være længere. Så rykket, eller ikke, man må i hvert fald ikke skyde sig ud mere. Og så flyttede man ned på stranden. Siden flyttede man på Trægården, og det har også været på Prinsen. Det, man har skudt med, det er selvfølgelig ikke de samme våben, som vi skyder med i dag. Det var nogle meget, meget tunge genstande. Nogle forladere. Vi har et par stykker, og der er også et par stykker udstillet nede på museet. Og de skulle være i fast anlæg, hvor man kunne stå cirka en hundrededel sekund med sådan en der, uden før man begyndte at ryste på hånden. Det var meget tungt. I starten var det nok for stort dels vedkommende skydebrødrenes egne våben. Når vi har nogle billeder, hvor der i hvert fald er en meget flot riffel med en masse sølvplader på. Det må have været en rigtig god skytte, som så for det, han har vundet, har fået påsat sølvplader. Nu hører jeg den her salutkanon lige før. Og det er ikke første gang, der har været salutkanoner i fugleskydningsselskabet. Der er også billeder fra 1902 ude fra Boserup, hvor der er oplegnet en række salutkanoner. Man kan ikke se dem helt tydeligt, men det er salutkanoner. Og så er man skudt en af ad gangen. Formentlig. Se, det var... Nej, så skal jeg også sige, at der har altid været meget, meget liv i de der fugleskydninger. Før i tiden, der holdt man jo så en frokost, og om aftenen,
Og efter frokosten, der gik man ud og skød igen. Det gik rigtig godt. Og om aftenen, så havde man så middag med damer. Ja, det havde man. Det har man ikke haft lagt op i det her i 1900-tallet. Altså det 20. århundrede, det der med damerne. Men på et tidspunkt, så var det ligesom om, at der ikke blev udvist så stor interesse for det. Det ja. Jeg sagde, at du måtte ikke kommentere det. Men det blev der ikke, og så holdt det op. Nu har vi så en rigtig god lejlighed i dag til at invitere damerne med. Og vi har jo også en skydning en gang om året ude på Rygård, hvor damerne også bliver inviteret med. Så der er muligheder der. Ja. Efter min bedste overbevisning, så har vi et rigtig, rigtig godt selskab. Vi skal sætte pris på det, og vi skal værne om det. Vi skal holde fast i vores traditioner, vores gode sammenhold og vores fornøjelige sammenkomster af forskellige art. Og samtidig skal vi være åbne for de udfordringer, som fremtiden den bringer. Ja. Vi har i årets løb haft meget stor interesse fra mediernes side, og stor interesse i øvrigt. Og jeg tager det som et udtryk for, at vores forening, som er et selskab, nemlig Roskilde Omegns Fugleskydningsselskab, at det er kendt, og det er værdsat og respekteret i Roskilde by og omegn. Jeg vil have lov til at have den opfattelse. Vi vil gerne sige tak til Roskilde Kommune for den meget flotte donation på 10.000 kroner, som skal gå til videre renovering af vores skiver. Og jeg vil godt sige mange tak til Lotte for 4 meget, meget flotte og værdifulde sølvpokaler. Vi har allerede taget dem i bolerne til fugleskydningen, og de er forbeholdt fuglekongen og kongeskytten og formanden og den afgående fuglekonge, og det er graveret i. Jeg vil også gerne på at sige tak, en meget stor tak til alle, som i øvrigt har givet donationer i anledning af vores 225 års jubilæum. Kan vide, hvordan selskabet ser ud, når det fylder 450 år. Jeg vil bede jer alle rejse jer op og råbe et udbringende trefaldigt leve for Roskilde og Omegns Fugleselskab. Fugleskydningsselskab. Det længe leve. Hurra! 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 Tak. Og så skal vi jo, jeg ved ikke om musikken er klar, synge. Nu sætter vi os altså ned. Okay. Jeg er jo allerede ved at blive sunget. Amen. Vi synger den gamle sang. Lad os så høre, hvordan vi plejer at synge den gamle sang. Oh.
Ja, det er jo så mig, der har fået fornøjelsen af at være aftenens anden taler. Jeg vil gerne sige, kære alle, selvfølgelig i særdeleshed, kære skydebrødre, tusind tak for invitationen til at komme her i aften og være med til at fejre jeres 225 års jubilæum. 225 år. Det får ikke til at tænke sådan på, hvad betyder et jubilæum egentlig? Mit svar er, at det betyder rigtig meget. Det synes jeg også, man kan fornemme på stemningen her i aften. Så kan man jo også spørge sig selv, jamen, hvad siger antallet af år egentlig om en forening? Siger den overhovedet noget? Det tror jeg også, det gør. Men betyder det så, at ældre foreninger er noget mere eller noget særligt i forhold til de lidt nyere foreninger? Nej, det er måske ikke så meget der, jeg tror, at kernen ligger. Men jeg tror, at antallet af år, som en forening kan fejre, det er en måde at fejre styrken. Det viser styrken, antallet af år viser styrken i det fællesskab, som enhver forening, et selskab som jeres, skriver sig ind i. For hvert år kan man jo godt se som et tal, et symbol på hver sin mønster af utallige skæbner, som tilsammen har vævet det fantastiske mønster, som Roskilde og Omegns fulde skydningsselskab tilsammen danner. Jeg tror helt klart, det er menneske, der danner mønstret til jeres reception. Der talte jeg om, hvordan at hver eneste gang jeg møder jer, det er til juli, når vi mødes op foran det gamle rådhus, kommer til at tænke på, at man jo tit fokuserer i historien på de her store begivenheder. Men de store begivenheder rykker sig kun, når historiens store hjul har små tandhjul, der alle sidder perfekt og yder hver sit. Det er det, jeg tænker på, når jeg ser jer, når jeg ser jeres skiver, der hver især repræsenterer en fantastisk individuel historie, men tilsammen væver et flot mønster af fælles skæbner i et fælles samfund. Men hvis det så er menneskene, der danner mønstret, ja, hvad er det så nålen, hvad er sytråden, som holder hele mønstret sammen? Ja, det er måske her, hvor at det umiddelbare svar bliver så lidt mindre højtideligt for jer. I mødes jo for at skyde, men når I fortæller om det, så falder snakken jo lige så hurtigt hen på de snakke, I har imellem sangene, fællesskabet, det gode humør, det som I deler rundt omkring, når I mødes for at skyde. I denne snak, der har jeg på fornemmelsen, at der bliver ordnet mangt og meget. Jeg tager gerne imod gode råd og kommentarer. Men jeg synes heller ikke, det er for meget at sige, at det mønster, som I trækker igennem jeres snak i det her selskab, det har helt klart også trækket tråde ud i hele Roskilde by, i hele Roskilde og omegn, det lokalsamfund, som området her til sammen danner. Fugleskydningens tradition, det handler jo om gave borgere, der greb til våben for at kunne forsvare de frie købstæder, som jeg i hvert fald har læst mig til. Og her lokalt, der begynder historien så officielt i 1787, hvor den tidligste skive er fra. Og begyndelsen, så er der måske mere her tale om et også et lidt festligt selskab, en tradition, som vi jo har været gode til at holde i hævd. Men også et selskab, hvor ikke enhver kunne gå hen og blive medlem. Det krævede noget. Det krævede, at man beviste, at man ville noget, og man kunne noget. Medlem, det kunne man blive, hvis man var, og nu citerer jeg igen fra jeres hjemmeside, hæderlig og uberygtet mand. Og når jeg kigger her rundt i salen, så er jeg jo ikke i tvivl om, det kan I alle sammen sige. Men i hvert fald skulle nogen komme i tvivl om det, det tror jeg nu ikke. Så er jeg i hvert fald ikke i tvivl om, at her i det her selskab, så finder man gæve mænd og kvinder. For husk nu, bag enhver stærk mand, så står der jo som regel en kvinde. Men ikke desto mindre, jeg er utrolig glad for, at vi fejrer foreninger, selskabet, fugleskydningsselskabet her i dag. For jeg er ikke i tvivl om, at I har været med til at samle folk her i Roskilde og omegn, til at trække i den samme retning, og dermed også vores lokalsamfund imod den fremgang, som vi har nyt igennem de 225 år, som selskabet mindst har eksisteret.
Jeres selskab bærer historien om, hvordan flittige hænder kan vende krisetider til nye muligheder. Jeres selskab bærer historien om, hvordan den frie vilje, det frie individuelle engagement i et stærkt demokrati med lige muligheder og respekt for den enkelte, er den bedste katalysator for det hele samfunds fremgang. Jeres forening bærer også historien om, hvordan Roskilde gang på gang har kunnet genopfinde sig selv som lokalsamfund. For vikingeby, hovedstad, kirkelig knudepunkt, handels højsæde osv. osv. Alle disse forvandlinger, de sidder i Roskilde og omegns DNA. Og alle disse forvandlinger sidder også i det her selskabs DNA. Når man måler måske i fugleskydningsselskabets perspektiv, så må man jo sige, at nogle af de ting, som vi især snakker om, nu når vi taler om områdets heres udvikling, universiteter og festivaler, uddannelsesinstitutioner, hvordan kan vi bruge det? Jamen, så er de jo alle sammen kommet til for nyligt. Og jeg tror, det er værd at huske på sådan en aften som i aften, at de bygger i høj grad op af tag efter tag på de foregående forvandlinger, som sidder i DNA'et her i aften og i hele lokalsamfundet. Fra Jyllinges gravhøje via fjorden til Ramsødalene, ja, så binder der en stærk tradition af kultur, natur, viden og kreativitet hele dette stærke og stolte lokalsamfund sammen, og forgangne generationers vid og flid inspirerer stadigvæk i dag til fortsat fremgang for vores evige unge, stolte og kraftige område. Jeres forening bærer på budskabet om, at det lykkes. Det lykkes i fællesskab, når man står fast på sunde værdier, både som samfund, demokratisk samfund og som menneske, med respekt og tolerance for hinanden. I har trofaste medlemmer her, og uden tvivl også et godt kammeratskab og en vilje til at dele, hvad I kan og vil. Jeg sidder herovre for jeres æresmedlem Holger Olsen, der har været med i 67 år. Han kaldte det her, da jeg mødte ham for første gang til receptionen, fuldskydningsselskabet for den festligste forening i Roskilde. Det er sikkert sandt, men den, som tager sjov, kun for sjov og alvor kun alvorligt, den har jo som bekendt forstået begge dele meget dårligt. Så tusind tak for jeres festlighed, tak for jeres fællesskab, tak for forvandlingsevne og fremgang, for virketrang, der har givet vores lokalsamfund netop denne fremgang. Må det fortsætte i endnu 225 år og mere til. Stort tillykke. Tre hurtige. Roskilde Omegns Fuldskydningsselskab. Det er længe leve. Kan I høre, hvad jeg
jeg siger. Også dig. Ja, men nu har vi et indslag, så jeg vil ikke sige mere. Men de præsenterer sig selv. Så tag godt imod dem. Selskab med nogen, som er ældre end os. Vores lille forening, ja. Det er helt utroligt. Vi synes selv, vi er noget. Ja, men vi er kun 135 år. Ja, det ses også godt på os. Jo, og så vil jeg så sige, at man kan også godt se de her de to. Ja, det må man sige. Ja, det ser lidt gråt ud. Ja, men skidt. Bare hold fast i nogle skønne traditioner. Det holder vi selv meget af at gøre. Så mine damer og herrer, hvor er vi lykkelige for at få lov at være en del af jeres selskab i aften. Det er en stor ære. Tusind tak skal I have. Og I skal vide, at vi i år fejrer 135 års jubilæum. Så vi har også haft en fantastisk sæson. Men ved I hvad? Den her sang, den blev lanceret i 1943 i Rika Fru. Jeg tror, du var med til premiere. Det var Og hvis der er nogle af de damer i selskabet, der har været op med stængerne før, så er I meget velkommen til at danse en lille krank i sidste vers. Og hvad siger du, Joy? Er du med på den? Helle har danset krank med mig, så kan du fandme også. Moderne tid og så ungdom er fyldt med pjank og fjans. Det burde være moderne nu og være krank i dans. Jeg har noget på korsettet sprang, danser vi kan. Og du har noget rundt, yeah! Er du klar, lille kong? Yeah! Så har jeg også danset kan på dem til et kongbord i Roskilde. Pas på, får du det hele med, eller hvad? Pas på, Tina. Ej, jeg skal ikke det galt. Sådan går det, hver gang jeg skal spille om. Kender du det? Der skulle vel ikke være en mandlig massør under 30 til stede her i aften. Der skulle da lige være ham fotografen derhen. Tag 10 til, Tina. Under 40. Ej, tag 10 til. Der går ikke højere, og det gør jeg simpelthen ikke. Vi skal drikkes væk. Det er det, vi skal. Men med hvad? Med hvad? Jamen, jeg synes, jeg alle sammen skal sige skål til hinanden, og så bare lige skal tænke på, at vi ikke har noget at skåle med, men det er helt okay. Skål til jer alle sammen. Ja. Men Tina, det er jo ikke det, at bare han kommer med. Nej, det er jo en måde, han kommer med. Ikke noget med at betale. Nej, man er ikke et kendt ansigt. Skrider op langs vores bord og stole. Vi har op foran vores tre kvarter. En gitter foran scenen. Stiller sig op sådan her og siger, hej piger, far er kommet. Og så siger han, tak min tak. Ja, og det vil vi med. Men jeg synes, vi skal sige, at jeg har fået penge af det. Ja, det er alle venner. Borgmesteren sidder ved siden. Ja, jeg er lige glad med borgmesteren, og det er helt muligt. Vi skal nemlig vide, at i barnets vildhed i Jørgen, ikke Jørgen, der hedder han Trulabassen. Og Trulabassen kom op til os, ja. Ligesom den ejer. Kom, kom, kom. Skal I sidde der og finde med det? Kom så.
søde i den alder. Tror du, at vi vender den om? Ja. Så alle kan se, hvor flot og rart du er. Når I nu ser på dette, så lave lille stuntnummer, kunne I godt tænke jer at se det? Ja! Og det er, at Trullabassen putter en 100 kr. Sædel i mit inderlov. Hvis ikke det blev for sent, så han ikke kan finde det. Prøv lige at se det her. Hvad vil jeg lige gøre? Ja. Nogle gange er det en 200, men det er bare en 100 i dag. Trullabassen, hvor er det? Værsgo, Trullabassen. Hvor er der fat i kasseren? Altså, gammelhed skader jo ikke. Og checks. Ja, check. Den er serveret inde ved siden af. Og mens vi lige kaster os over kaffebordet, så rydder man af herinde, og så vender vi tilbage og danser. Jeg vil godt lige sige en ting mere. Jeg vil godt sige tak til alle dem, som har hjulpet til med at få det her jubilæumsarrangement om at stå. Vi har brugt rigtig mange timer på det, men vi har moret os med det. Først og fremmest skal jeg sige tak til vores jubilæumsudvalg, og jeg skal sige tak til bestyrelsen og til alle, som i øvrigt har hjulpet med til at gøre denne aften mulig. Tak skal I have. Og så vil jeg sige, at vi trækker ind i siden af og få en lille tår kaffe. Jeg ved ikke, om der er en smuk fremlægge. Det ved jeg faktisk ikke, om der er. Men vi kan prøve at gå ind. Så ender vi tilbage. Velbekomme.